Jeg har en lille gave til dig. Du er jo så god til at få det bedste frem i folk, så her har du lidt, så du kan notere alt det gode i folk. Spændende. Hvad mon det er, hvad mon det er, hvad mon det er? Ej, jeg elsker at få gaver, hvis jeg kan få den åbnet her. Sådan. Så kan jeg notere. Ej, fint, tak for det. Jeg har også en gave til dig. Værsgo. Ja. Tak, hvor er den fint pakket ind. Ja, Stjerner, det er dem herhjemme. Pas på. Det kan bruges igen. Hvad er det dog være? Er det svikmøllen? Jeg har simpelthen købt en kalender til dig, fordi du er jo så god til at planlægge og holde struktur. Så jeg tænkte, du får hurtigt brugt en kalender, så der er en mere til dig. Ja. Ej, hvor er den flot. Tusind tak, den er jeg rigtig glad for. Og så kommer min gave til dig. Det er en rigtig lang en, ja, men den får du, fordi du er god til at afslutte. Du er god til at få folk til at sætte punktum. Okay. Hvad kan det dog være? Ja, hvad kan det være? En kæmpe kuglepen. Nej, hvor er den god. Så det bliver nogle store punktum. Den kan jeg bruge. Og jeg har også en gave til dig. Ja. Du er jo rigtig god til at analysere, så derfor er en lille gave, som, ja, du kan jo se, hvad det er. Nu du kan... Spændende. Har du en idé om, hvad det er? Det er noget let. Det er penge. Ej, deler du med os andre? Nej. Tak. Det er, man tjener penge på grund af dig. Velbekomme. Jeg har også en gave til dig. Værsgo. Du må godt pakke op. Det er noget, du har brugt rigtig mange timer på de sidste mange måneder. Jeg ved, du bare vil elske det. Ja, jeg har også en gave til dig. Spændende. Hvad kan det være? iPhone covers. Wow! Ja. Ej, hvor fedt! Ja, Ej, tusind tak. du er god til kontakter, jo. Så beskyt din telefon. Det er et godt værktøj. Tusind tak. Super. Jeg har også en gave til dig. Du er altid så sød og omsorgsfuld, og jeg ved, at man altid kan komme ind og få lidt mundgodt hos dig. Så værsgo. Tusind tak. Ej, slik. Hvor er det betændt, hvad er det? Ja. Jeg har en gave til dig. Den relaterer i høj grad til din personlighed. Så værsgo. Som vi ved alle sammen, så kan du godt lide at presse citronen lidt. Ja, super. Jamen, så er der en lille gave der til dig. Flot. Og du har jo altid de gode idéer. Så for at Rigtigt. fodre din hjerne med lidt kreativitet, så får du en gave. Det er spændende. Ja. Så vi kan... Få nogle endnu flere der. Ja, præcis. Jeg tænker nok. Yep. Wow. Ej, tusind tak. Så kan jeg få mine idéer ned her. Sådan. Ja, tusind tak. Det er super. Er du glad sådan? Meget. Godt, så giver man den tilbage igen. Jeg vil også gerne sætte på. Jo, jeg har men jeg kunne godt have gået ind i den som specialist. Hey, kan vi ikke bytte med de der penge? Jeg kunne altså godt lige... Altså, hvad skal du med et grej? Hvad skal du med alle de penge? Altså, det forstår jeg ikke.